Vi kommer til at mangle uddannet arbejdskraft på byggepladserne. Altså, vi har simpelthen brug for nogen, der kan deres håndværk. Vi kan tegne nogle fine huse, men vi skal altså have nogen til at slå søm i, eller til at svinge murskeen rundt omkring på de her byggepladser, ellers så sker det ikke. Når man laver opstartsmøder med fagentreprenørerne, kan vi så godt snakke om lærlingindsats på lige fod, som at man jo snakker om kvalitetssikring og om spørgsmål og om arbejdsmiljø. Så det er jo en del af opdraget, det er at opfylde lærlingedelen. Det er jo nemt nok, at vi står over på, at der mangler arbejdskraft. Og så kan vi kigge ud og sige, jamen okay, hvorfor er der så måske en ungdomsårgang, hvor vi ikke rekrutterer så mange til fagene? Altså, jeg mener, det kan kun skylde sig selv, at vi ikke gør fagene interessante nok. Og det er der, hvor vi som bygherre er forpligtet til at fortælle historien. Forpligtet, som også jeg sagde tidligere, til at åbne byggepladserne. Når vi stiller krav til andre, så skal vi også kigge ind og stille krav til os selv. Og det gør vi, og det bliver vi stolte af. Og det bliver vores medarbejdere også.